Videoen her vil vise, hvordan man kan få læst sms'er højt, som man modtager, og også få læst sms'er højt, man er ved at skrive. Det er der flere muligheder for, men her vil vi se på, hvordan man kan gøre det via den app, der hedder Google Oversæt. Jeg går ind i beskeder her, og jeg går ind i en besked her. Jeg kan tage denne her. Og det er en meget lang besked, men jeg prøver at holde mine fingre ned oven på beskeden. Og så kommer der her en mulighed, der hedder del. Og hernede, der skal jeg så finde den app, der hedder Google Oversæt. Og den er her. Den trykker jeg på. Og så er teksten kopieret herover, og heroppe kan jeg trykke på dansk for at høre det. Kære kunde, befinder du dig hjælpe omkring Vebrødreholdet den 19. august 2016 kl. 0-6? Kan du i op til en time opleve, at du ikke kan gå... Og så videre, og så videre. Det fungerer fint. Man kan også... gør det på denne her måde, at man holder fingeren ned oven på beskeden og siger kopier tekst. Og så åbne Google Oversæt herover i Apps. Ja. Og så skal jeg lige finde Google Oversæt, den er der. Og så sæt det ind ved at holde min finger ned og siger sæt ind. Og denne mulighed viser jeg, fordi det er på nogle af Android-telefoner, at der ikke er mulighed for denne del-funktion. Men der er selvfølgelig også mulighed for at få læst sms'er højt, som man er ved at skrive. Vi går igen ind i beskeder. Og her går vi lige en gang tilbage, og så har vi den grønne her, hvor vi kan skrive en ny besked. Og jeg indtaler en besked her ved at trykke på mikrofonen. Det er dejligt vejr i dag. Hvis jeg vil tjekke om det, der står her også er det, jeg gerne vil have, der skal stå, holder jeg min finger ned på den og siger vælg alle. Og siger kopier. Og så lukker jeg ned her ved at gå på huset og trykker på Apps og Google Oversæt. Og så sætter jeg min tekst ind her og trykker her for at høre, om det er det rigtige. Det er dejligt vejr i dag. Og det lyder rigtigt.